Hvad så alle sammen? Mit navn er Yasin, og jeg vil gerne byde jer velkommen til Louis Burgers helt nye serie, kaldet Burger med Kendte. I første afsnit, der vil vi gerne sætte standarden ekstra højt. Så vi tænkte, hvem vil passe bedre end en af Danmarks bedste, hvis ikke den bedste rapper, vi har her hjemme i Danmark. Nemlig ingen anden end selveste Franco. Branks, velkommen til. Glad for, at du kunne komme. Tak for det, bror. Branks, vi kommer jo til at lave din burger. Ja. Kan du fortælle lidt om den? Hvad kommer den til at hedde? Er det ingredienser, der går igennem generationer, eller er det bare noget, du har kreeret derhjemme? Ja, jeg vil ikke sige generationer, men jeg vil sige, det er en meningsfuld burger, lad os sige det sådan. Fedt. Så der er noget historie bag. Der er noget historie bag, og så er den, du ved, man kan spise den med god samvittighed. Det er rigtigt. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Så folk de kan se frem til noget, lad os sige det sådan. Lige præcis. Perfekt. Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Lad os hoppe ud i det. Lad os gøre det. Thanks. Ja, tak. Så er vi nået til det. Hænderne er vasket, handskerne er på. Jeg overlader det til dig. Hvor starter vi? Prøv at høre, bror. Det vi starter med, det er at smide bøfferne på, så de kan passe sig selv, ikke? Det vil være en god idé. 2 stykker. 2 stykker. Det er big pranks. Det er pranks. Det er big pranks, ikke? Du ved, vi ikke støtter, du ved hvem, ikke? Så nu giver vi dem noget, de kan støtte. Med god samvittighed. Rigtig lækker oksekød. Bedste kvalitet. Bollerne, ikke? Det må vi heller ikke glemme. Det må vi ikke glemme. Midterstykket. Det handler om grillmærkerne. Ja. Det ser lækkert ud. Udseende. Det skal se godt ud. Det ser godt ud. Branks. Ja. Vi venter lidt på bøfferne. Vi venter lidt på bollerne. Imens så bliver vi også nødt til at komme lidt ind på musik. Du har lige droppet dit helt nye album. Ja. Først og fremmest, stort tillykke med. Tak skal du have. For det andet, så undrer jeg mig over noget, som jeg tror, hele Danmark rent faktisk også undrer sig over. Ja. Hvordan kan man vælge at stoppe på toppen? Hvordan er det, at det er lige præcis, at nu det passer at læne sig tilbage? Bror, der er mange overvejelser og mange, du ved, der er mange ting, der går igennem hovedet på en, men bare for, du ved, at gøre det kort og ikke at gøre det for dramatisk, så skal vi lave noget større. Det skal kun gå opad. Når det så er sagt, så er det jo mange år, man har lagt i det og de her ting, og du ved, man er lidt... Man har jo bevist noget, kan man sige, ikke? Men der er ikke noget at bevise. Ja, jeg har ikke noget at bevise, og jeg lavede det her album udelukkende til mine fans, som har været der. Også det nye, der lige er kommet med, men det var ligesom... Nu fuldender vi det kapitel, og så kommer der noget nyt meget snart. Så det er ikke en stop, det er faktisk kun en start. Det er en start på noget andet, lad os sige det sådan. Hver gang der er en dør, der lukker, så åbner der en ny. Så folk de kan vente sig, de kan glæde sig til noget. De kan glæde sig til noget. Historien er ikke fortalt færdig. Den bliver bare fortalt færdig på nogle andre platformer, kan vi sige. Større og bedre. Men lige nu, så tror jeg skal lave nogle burger, bror. Lad os gøre det, det er det, vi skal lave. Og hvad med, når det kommer til mad? Hvad er din yndlings? Er det thai-mad? Er det dansk? Er det italiensk mad? Hvad præfererer du? For at være ærlig med dig lige nu, jeg er meget simpel, bror. Jeg spiser rigtig mange proteiner. Okay. Og det er det. Det er godt at gå op i. Ja, men bare, du ved, ikke, bare naturlig mad. Ikke alle de der farver, ikke alle de der, med den naturlige mad. Så. Lav nogle æg, du ved. Det er simpelt. Simpel. Næring er simpelt. Den er ved at være der. Det går stærkt, det her. Så er der beef, Så er der beef. Og hvad var det? Det var Big Branks Burgeren? Det er Big Branks Burgeren, fordi vi støtter, du ved hvem. Det er rigtigt. Vi støtter ikke dem. Man skal have god samvittighed. Ikke? Den her, bror, den er lavet på det bedste oksekød. Det ved du selv. Det er 100. Og det er ikke engang for at lave, for at sige. Den er lavet på det bedste oksekød, de bedste råvarer. Den har samme koncept som du ved hvem, men de ved ikke hvem. Forstår du? De ved ikke hvem, der står her og laver den. Men det er Big Branks, bro. 100. Fedt. Og du ved, den er med, du behøver ikke 2. Nej. Den er lige 1, du ved. Det er rigtigt. Nogle gange de kan godt blive lidt, det er en god mængde. Det er en god mængde, bror. Nogle gange du skal spise for mange pomfritter ved siden af. Nej, Og det kan du også godt, hvis du har lyst. Det kommer. Ja, hvis du til det. Men det er ikke, bror, mand. Bare giv mig en burger, jeg bliver med af, bum. Så den her, den tækker alle boksene. Og den giver dig din protein for i dag. Wow. Næste step. Burgeren, den skal bygges. Det her, det var fundament. Okay. Du ved, når du bygger et hus, du starter ikke med at bygge badeværelse. Nej, det gør man ikke. Du skal lægge din lag. Det her, det er fundamentet. Godt fundament. Men vi skal lige have smørelsen. Den er meget vigtig. Den skal man ikke glemme. Og du ved sovsen, og du ved hvem. Vi laver den bedre. En skefuld mayo. En skefuld mayo. Check. En skefuld ketchup. Check. Løgpulver. Hvidløgspulver. Top kvalitet Dijon. Mustard. Så begynder det lige noget. Vi behøver ikke at hakke picklesene ned i. Vi vil gerne have dem fyldige. Vi vil gerne have dem. Der skal være noget bid i dem. Der skal være noget bid i dem, bror. Der skal være noget bid i dem. Fortæl mig. Yasin, fortæl mig. Så er det Branks saucen, vi har her? Fortæl mig.
Mangler Ærligt, Ærligt. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Ærligt, på hjertet 10 ud af 10. Det vi så gør, det er, at vi smider lige osten på. Vi lader den lige smelte på. Oha. Så du det? Ja. Første lag. Bund. En lille tand. Du må ikke blive overvældende hernede. Du ved. Icebergsalat. Og lige så saften ikke går alt for mange steder hen. Holder styr på det. Holder styr på det. Fundamentet. Det samler fundamentet i bunden, ikke? Bøffen ovenpå. Det skal også være sjovt, man skal også hygge sig med maden. Ja. Det skal være sjovt i køkkenet, Det ikke? skal være sjovt. Vi giver den et lag til, men ikke for meget igen. Nej. Ikke for meget igen. Pickles. Bum. Rødløg. Er det for tidligt? Nej. Aldrig for tidligt. Aldrig for tidligt. Det er aldrig for tidligt. Anden lag. Bum. Jeg er mundlam. Okay. Mere brain sauce. En lille smule, bror. Ja, For læg ikke for mærke til, meget. at vi giver dem ikke det der Nej. fylder den hver gang. Vi giver den lidt kærlighed. Bare en lille smule smørelse hver gang. Så føles det til sidst som en enhed. Her du selv vælge tomater, hvis du er til det. Ja. Jeg er til det. Der må gerne være lidt grønt i. Prikken over i hvid. Prikken over i hvide. Lad os se. Wow. Bum. Ikke det der. Du så mig dybden, okay? Her. Den ser sådan her ud også i virkeligheden. Wow. Jeg gider ikke skændes. Jeg er ikke umødt til skændes. Kom og smag den selv. Ja. Det er Danmarks bedste burger. Der har I den alle sammen. Hvis I ikke tror på det, så kom ned og smag den. Kom og smag Danmarks bedste burger. Selveste Big Brains burgeren. Ja, tak. Den er på menukortet tilgængelig de næsten 14 dage. Så skynd jer. Fordi at... shit. Jeg gider ikke skændes. Du vil ikke skændes? Jeg gider ikke skændes. Jeg vil heller ikke Det er skændes. Danmarks bedste. Kom og smag den selv. Den er her de næste 14 dage. Ja, tak. Ikke mere. Skal vi prøve at smage den selv? Lad os smage den. Lad os gøre det. Derfor vi har lavet det. Så er vi kommet til det. Det vi har ventet på. Det der har været meningen med det hele, ikke? Ja. Det er Big Brains burgeren. Det er smukt. Det er smukt. Det er et smukt syn, er det ikke det? Det er smukt syn. Det er kærlighed, det er blod, sved og tårer, det her. I hvert fald sved. I hvert fald sved. Det var der masser Bare af ikke endelig maden, kvelden. men ja, lad os gøre det, bror. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Lad os afte, Ja, den virkelig. Pas på den Ja, der virkelig. flotte trøje der. Wow. Wow, virkelig. Wow. Prøv at se, det her vi har manglet. Det er det her vi har manglet. Prøv den her jakke. Den er sindssyg. Jeg tager de der med hjem, hva'? Den der. Masser. Jeg skal selv have nogle med hjem. Vi laver nogle flere. Ej, bror, spøj til side. Den er fucking sindssyg. Den er ikke for stor, hva'? Nej, Det den er er ligesom perfekt. Lige præcis. Man skal bare lige... Minder lidt om en anden en, men bare Bare bedre. Lige præcis. Kom lidt smag den her. Kom lidt smag den her. Kom. Vi skal smage det her. Ja, tak. Klar den. Ja, tak. Har vi den? Vær ærlig, ja. Hvad synes du? Den er 20 ud af 10. Ja, sindssygt. 20 ud af 10. Fedt. I hørte det selv. Guys, kom ned, smag den. Han lå ikke af sjov. Jeg kan ikke lide burger normalt. Big Brains burgeren. 10 ud af 10. I hørte det selv. Kom ned og smag den. Louis Burger. Danmarks bedste burger. Vi ses. Go, vi ses.